Hvad er det? Jamen, jeg hedder Esben, og jeg har jo Clark & Caprice. Så lever jeg egentlig et meget stille liv, bortset fra min virksomhed. Hvilket betyder, at i dag har vi 800 forskellige kunder. Det vi prøver at bygge her, det er jo et hold af mennesker, som får nogle unikke redskaber til ligesom at kunne gennemføre de her byggeprojekter. Som et led i den uddannelse, vi har eller haft af vores medarbejdere, har vi jo blandt andet arbejdet sammen med Morten. Morten har hjulpet mig med at skabe en kultur her i Clark, som er en forhandlingskultur, men også en åben kultur, hvor vi tør at italesætte vores svagheder, og som egentlig er vores styrker, når vi kan det. Ikke? Og det er et stærkt værktøj. Hvis du finder ud af, hvor den egentlige værdi ligger, så kan du virkelig skabe resultater sammen. Og det gør vi sammen med vores kunder. Så det er et værktøj, vi ligesom har taget ind for at kunne skabe den her værdi for vores kunder, men også for vores medarbejdere.